Goddag, det var kaptajn Kjøland. Går det godt? Ja, tak. Kaptajn Kjøland har fået sin mobiltelefon, så nu kan han gå og lave en lille flot videofilm. Det var godt, kaptajn Kjøland. Det har været så forfærdeligt. Det var mange, der troede, du faktisk var død. Men bare roligt, kaptajn Kjøland kan ikke så godt dø. Men det var meget tæt på, kaptajn Kjøland faktisk var ved at dø. Fordi han har bygget en flot sejlbåd af papt. For hjem og fikst. Men det kan man ikke så godt. Så kaptajn Kjøland har bygget en stort, flot sejlbåd af papt. Og taget noget af det flotte vand. Og så kan man godt begynde at padle lidt ud i den vand. Men bare roligt, hele båden blev så vådt og slattent. Så kaptajn Kjøland han faldt igennem den bånd i den båd og følte i den kolde vand og blev så forskrækket. Og så svømte han ind tilbage på den land og sagde, for satan din forbander der papbåd. Men så var der nogle mænd, der sagde, kaptajn Kjøland, næste gang så kan du godt bruge træet eller plastikt. Det var en rigtig god idé. Jeg håber, I har det godt. Vi ses! Jeg skal have lidt kølet. Er det godt?